Anden søndag i advent. Kort resumé. Sidste søndag, første søndag i advent, hørte vi, at Lissis første jul som plejehjemsbeboer skulle fejres hos Lissi. Jeg ville komme på besøg om formiddagen, spise julemiddag sammen med Lissi. Men 3 dage før jul ringer Hanne og har et vigtigt spørgsmål. Det næste Hanne siger overrasker mig alligevel. Kan du have Lissi hjemme i julen? Efter en kort pause forklarer Hanne, hvorfor hun spørger. Lissi er blevet testet positiv for corona. Vi er nødt til at holde hende isoleret, men det kan vi ikke. Lissi vil ikke acceptere det og forstår det ikke. Mit svar til Hanne lyder: jeg kan naturligvis have Lissi herhjemme. At jeg svarer tøvende er ikke fordi jeg er i tvivl om det. Jeg tænker på, hvordan Lissi vil reagere efter at være hjemme i nogle dage at skulle tilbage på plejehjemmet. Igen et spørgsmål, som ingen kan give svar på.